kan det här vara våra workspace liksom. Så då tar vi en varsin film så här och lägger om dem. Och först sprita händerna. Ja. Och sen filten. Och sen kanske snöret. Och så får vi, tar vi dem och sen så sätter vi dem på vagnen. Konstskolorna utbyder en række forskellige faglige tilbud. Det kan for eksempel være et fælles kursuskatalog, hvor de studerende fra de forskellige kunstneriske uddannelsesinstitutioner kan vælge sig ind på et givent fællesfag, og dermed også på den baggrund møde hinanden. Så har vi også nogle projekter, som vi laver i samarbejde, ofte med en kulturinstitution, en anden offentlig kulturinstitution, for eksempel Dansk Filminstitut. Vi har også samarbejdet med Thorvaldsen Museum, hvor de studerende laver kunstprojekter og skaber værker i nye kontekster, også i samarbejde med hinanden på tværs af kunstskolerne. De 7 kunstneriske uddannelsesinstitutioner under Kulturministeriet er Filmskolen, Scenekunstskolen, Kunstakademiets Billedkunstskoler og så de 4 musikkonservatorium, som er Syddansk Musikkonservatorium, det Jyske Musikkonservatorium, det Kongelige Danske Musikkonservatorium og Rytmisk Musikkonservatorium. SESH er et tværdisciplinært projekt, som opstod, fordi Ivar tog kontakt til mig og mine medstuderende på Scenekunstskolen. Og jeg responderede, og vi mødtes og fandt ud af, at vi gerne ville prøve nogle ting af i forhold til dans og musik og improvisation. Det var startstedet. For mig personligt var det interessant at arbejde tværdisciplinært, fordi jeg var nysgerrig på, hvordan jeg kunne tage mit felt og mine kunskaber ind i et møte med en anden kunstner fra et andet felt. Jeg havde et soloprojekt med trommer, hvor jeg udforskede improvisation, og jeg havde lyst til at se, hvordan det kunne udforme sig og udspille sig sammen med en danser i samarbejde med Søren. So for me, working interdisciplinarily is a necessity because you can't ignore that a human being is made of different senses and experiences the world in a multiple way. So even if you, as a musician, decides to ignore the visual part of your concert, or as a visual artist decides to ignore the sonic landscape of your art exhibition, these elements will still be there. So why not playing with them and making active choices about them? This is a way to deal with sustainability within the arts, we can say that, because these are resources and you can make decisions about them. Samarbejdet går ud på at styrke først og fremmest de studerendes adgang til tværdisciplinære læringsmuligheder. Og i det samarbejde ligger der kan man sige, flere lag af samarbejde, både mellem skolernes studieadministrationer, mellem de fagligt ansatte, altså underviserne, og selvfølgelig også mødet mellem de studerende. Title or starting point, or if you want to think it as container, that's up to you. Of a blindfolded experience that can have sound, tactile, haptic experience, that can have vibration, that can have smells, any other sense but the vision. Interdisciplinary artistic processes, they defy our notion of efficiency because they show us that sometimes the solution for our problems or the most interesting way, they actually lay divergently or in places that we wouldn't expect. So combining different subjects, we have like diverse angles and new perspectives on things that usually stand still and we seem to be stuck by. Det tværfaglige samarbejde har været en stor døråbner for mig, fordi nu befinder jeg mig pludselig et sted, hvor jeg ikke længere bare er musiker, som arbejder med musik med andre musikere, men har også en fot i scenekunstmiljøet her i København,
og inngår i samarbeider med dansere. Og det har definitivt åpnet muligheter i mitt virke, og gjør at jeg kan inngå i andre samarbeider enn det jeg kunne tidligere. Basically, for the students working interdisciplinarily, they get a chance to make more interesting works. It's very simple as that. The more references, the more impulses, the more subjects you relate to, the greater chance is that your work is going to be received by different audiences. Det at arbejde tværdisciplinært som kunstner, det er først og fremmest at få anledning og mulighed for at bevæge sig ud af eget ståsted, ud af eget domæne og ind i andres terrænger, ind i andre kunstneriske discipliner og ind i andres måder at gøre ting på og gribe praksis an på. Men det er også en anledning til så at vende hjem igen med nye erfaringer, nye indsigter og måske genforhandle de vanemønstre, som man ofte er rundet af og nogle gange også er fanget af i sin egen praksis og i det felt, man nu selv befinder sig i. But is it just one person blindfolded or everyone? Or everyone. Ooh, that's a good question. Yeah. For labs? With the labs? Funny stage with a lot of obstacles around. Yeah. And then the person that is blindfolded somehow. One thing that is very important to me when I work interdisciplinarily is to get out of the professional realm as well, to explore like what is this person as a human thinking or feeling or desiring for themselves together with my desires and visions, so that we can explore also what kind of journey we are in our lives. I think interdisciplinarity allows ourselves to get out of the discipline. Vores tværdisciplinære samarbejde har givet mig nogle redskaber til at være i den sårbarhed, det er at risikere sin faglighed, sin, kan man sige, sig selv, i et fagligt forhold. Og det var måske lidt uventet, at det i virkeligheden også blev en del af vores grundsubstansen af vores samarbejde, var at gøre os sårbare, eller at risikere vores egen, skal vi kalde det virtuositet, vores egen kunde. Og det måske, det var en meget fin, synes jeg, meget poetisk uventet gave at få. At det i virkeligheden var det handlede om. At det handler om sårbarhed.